Velkommen til Filmblast podcast. Mit navn er Martin Hovlin, og det her er episode 72 om den nye Jason Statham film Wild Card. Wild Card udkom på dansk Blu-ray fra Nordisk Film i april. Det er på papiret en genindspilning af Burt Reynolds-filmen Heat fra 1989, men her er Reynolds så skiftet ud med den britiske actionskuespiller Jason Statham, der spiller blackjack, nikker skaller og slås med skalpeller. Selvom Wild Card har flere interessante birolleskuespillere op i ærmet, der hver især glimrer i lige præcis den ene scene, hvor de medvirker, så er resultatet overraskende regulært rodet. Korthuset ender med at brase sammen, ikke med et brag, men bare med et stille flop. Just have a fun dance. Hey, something cool. I won't touch her again. Not until she asks me. You're my own little hero. It worked, Nikki! She loves me, Dad. $1,000. Can you tell me about yourself? You were my qualifications. Along those lines. Along those lines. I can take care of things, that's all you need to know. Wild Card er instrueret af Simon West, der har en god portion actionfilm bag sig. For eksempel Con Air, Tomb Raider og Expendables 2. Det er jo ikke sådan cremen af actionfilm, vi har med at gøre her. Og på den måde så passer Wild Card faktisk ret godt ind i Simon Wests filmografi. Lad mig bare lægge kortene på bordet her up front. Wild Card er ikke en god actionfilm. Men er den stadigvæk værd at se? Det er så spørgsmålet. Vi befinder os i Las Vegas omkring juletid, og vi følger den noget bryske bodyguard Nick Wilde, Jason Statham selvfølgelig. Der bliver ringet op af en god veninde, Holly. Hun bliver spillet af Dominic Garcia Laredo. Hun fortæller, at hun er blevet voldtaget og gennembanket af en italiensk gangster, Danny DeMarco, som han hedder, og hans to håndlangere. Så Nick, han opsøger Danny DeMarco og sørger for, at Holly hun får sin hævn. Og så beslutter Nick sig ellers for at gå på casino og tjene $500,000, som åbenbart er det beløb, der skal til for, at man kan kvitte gangster og casino- og bodyguard-branchen i sådan en god 5-årig periode. Men mere vil selvfølgelig have mere, og natten går på held, og det gør filmen sådan set også, for omtrent her er vi kommet en god times tid ind i Wild Card. Og der er 25 minutter spilletid tilbage, og filmen er stadigvæk ikke kommet i gang. Alle de problemer, eller hvad vi nu skal kalde dem, som instruktør Simon West og manuskriptforfatter William Goldman har kørt i stilling for Nick Wilde, Jason Statham, er simpelthen blevet løst, og vi er tilbage på square one. Det er en meget, meget mærkelig problemstilling for en film, faktisk, når man sådan tænker over det. Jeg mindes ikke at have set noget lignende, altså en film, der på den måde vitterligt kæmper med at komme i gang, eller få sin historie og sine scener til at hænge sammen, så der skabes en fornemmelse af et egentligt plot, et flow, der bevæger sig fremad. Det er på en eller anden måde ret fascinerende. Det er i hvert fald en meget alternativ måde at fortælle en actionfilm på. Og det er selvfølgelig, det hører med til historien, det er selvfølgelig ikke godt, fordi karakterbuerne og plottets forskellige buer konstant bliver afsluttet. Det er ikke en god ting, at filmen aldrig kommer i gang, og det er ikke en god ting, at der ikke bliver skabt et reelt flow i filmen. Koncepter som setup og payoff og varsler opererer Wildcard slet ikke med. Det vil for eksempel sige, at Nick Wilde i en scene siger, at han ikke kender en eneste person, som ved noget om de her modbydelige italienske voldtægtsmafiosoer. Han kender heller ikke nogen overhovedet på det hotel, hvor de bor og har voldtaget Holly. Klip til næste scene, hvor Nick står og snakker med en sort rengøringsassistent på selv samme hotel, en rengøringsdame, som han tilsyneladende kender rigtig godt, og som flirter sådan drillagtigt med ham. Hun hjælper ham selvfølgelig videre med sagen. Også filmens eneste tre actionscener dukker op ud af det blå, og er lige så hurtigt overstået igen. Igen, uden større motivation
eller årsagsforklaring. Det kunne måske være sådan meget fedt at få etableret, hvilken uovervindelig og voldsom smadermaskine Nick Wilde kan forvandle sig til, når casinoet fyldes med en hær af gangster, der ikke kan trumfe hans hurtighed. Det havde måske været meget fedt sådan lige at få etableret, at den her evne har han så også. Det gør Wildcard ikke. Det er selvfølgelig fedt, når actionscenen kører derudad, eller actionscenerne kører derudad, fordi vi har trods alt tre af dem, men når man uden problemer kan skære selv samme actionscener ud af filmen, uden at det skader filmens plot, ja, så gør man altså noget helt forkert. Flere af de her overintense scener tangerer, da netop også at være så meget for meget, at de bliver ufrivilligt komiske. Simon West elsker for eksempel super slow motion, men han har slet ikke flair for at kombinere den her super slow motion med fast motion, som vi kender det fra masser af andre actionfilm. I flere af de her slåskampe, der er med Jason Statham, der har klipperen rodet rundt med programmet, sådan at den her lille bitte snas, hvor en knytnæve rammer en hage, eller et hoved ryger igennem et vindue, der smadrer, så er den her lille bid, hvor impactet er. Den er speedet op til 200-300-400% frem for at være i super slow motion. Altså impact-biden der, den er speedet op, så den går enormt hurtigt. Knytnævens rejse hen mod hagen og hovedets rejse ned mod glasset eller vinduet der, er derimod holdt super langsomt. Det er altså også helt nede på det her detailplan, at Wildcard har problemer som actionfilm. Samtidig med, at den altså også har problemer med at fortælle en sammenhængende historie. Puha. Like a $1,000 chip. Clock's right under my shoulder now. I need $500,000 to buy me 5 years. Right now I'm only short $499,500. I like blackjack. Good. Maybe more than I should. In the middle of the streets of Eden. Hey, Nick. Who did this? A fighter. He did what he did. I want my revenge, Nicky. This fighter guy, his name is Danny DeMarco. You did me something once, but now I need you to do me something. Do not mess with these guys. Yeah? Som sagt, så ender Wildcard faktisk med at være en spændende eller interessant filmoplevelse, fordi den simpelthen rammer så forkert på så mange forskellige planer. Persongalleriet, anført af hovedpersonen Nick Wilde, er lige så usammenhængende og umotiveret som resten af løjerne her. Nick Wilde, hvis vi bare lige skal dvæle ved ham lidt, så er han fra start af en ægte Jason Statham-karakter. Jason Statham, altså dybest set bare en yngre udgave af Bruce Willis. Det er altså ret tydeligt at se, at det er Willis' action-persona, som Statham plagierer her fra ansigtsmimik til stemmebrug. At manuskriptet og filmen så er så ringe, at de starter med at iscenesætte Nick Wilde som et virkelig dumt svin, sådan nærmest borderline psykopat, det er en anden snak. Det er filmens problem. Wilde har selvfølgelig også en sådan fuldstændig overdreven, klichéfyldt drøm om at sejle på Middelhavet, før han dør. Hvad vi så også får lov til at se, selvfølgelig i sådan nogle dejlige, tokrummende drømmescener. Og endelig så hives hele stikket hjem, da det godt midtvejs viser sig, at Nick Wilde selvfølgelig er sin egen værste modstander. Han har nemlig et massivt gamblingproblem, der kommer fuldstændig ud af det blå. Og så er der de andre biroller også. Michael Angarano spiller en ung og uerfaren millionærfløs, der gerne vil have en på opleveren sammen med Nick Wilde. Stanley Tucci, han dukker op i anden halvdel af filmen som gangsterboss og stjæler fuldstændig filmen fra Jason Statham i de to små scener, hvor de er sammen. Og så er der selvfølgelig også Jason Alexander, det er ham, der spiller George Costanza i Seinfeld. Han bliver fuldstændig spildt på en ligegyldig rolle som en lurved advokat, der vil dele kontor med Nick Wilde. Alexander her, Jason Alexander, han er med i sammenlagt 4-5 hurtige kameraindstillinger i filmens begyndelse, som sagtens kunne være endt på klippegulvet, fordi de absolut ikke bidrager med noget som helst til resten af filmen. Og nu, når man sådan tænker lidt over det, så kunne man sige præcis det samme om Michael Angarano's scener og Stanley Tucci's scener. Det eneste, de to reelt bidrager med, er en form for, lad os kalde det, snyde varsler, fordi man tror, at lige om lidt, så hiver de det ud af ærmet, og det viser sig, at de i virkeligheden havde helt andre planer med Nick Wilde, og så sætter filmen rigtig i gang.
Men det sker aldrig. Wildcard er sådan en film, hvor de enkelte scener faktisk fungerer ret godt hver for sig. Slåskampen mod Johnny DeMarco, og særligt den efterfølgende gidselscene, hvor DeMarcos ædlere dele kommer under kniven, om man så må sige, er spændende og uhyggelig. Scenen med Stanley Tucci, den er sjov og afvæbnende og ironisk, sådan nærmest varm i det. Og så er der scenen, hvor Jason Statham spiller Blackjack og er ved at vinde en halv million. Jamen, den er medrivende og intens fortalt. Men når man sætter de her fine scener sammen til en reel film, så vælter korthuset. Wild Card er eksemplet på en film, hvor enkeltscenerne står 1000 gange stærkere end den samlede film. Men hvor ejendommeligt det indlyder, så er det faktisk filmens fantastiske fejltrin og fumlen rundt med alting, der gør den mest seværdig. You need to come with us. One way or another, this is my last night in Vegas. Mit navn er Martin Hovlin, og du har lyttet til Filmblast podcast episode 72 om Wildcard. Filmblast-musikken er skrevet af Sarigama. Tjek ham ud på sarigamamusic.blogspot.com. Og husk også at besøge filmblastpodcast.dk, hvor du kan læse mere om Blu-ray fra Nordisk Film.